Spotify. Mega tid til at spille fodbold med mig. Hej igen. Jeg hedder Peter, og det her er formentlig en af de sidste videoer, desværre, som jeg kommer til at lave i denne sæson på vores Automover 330X, som vi har fået lov at teste. Og gået sådan lidt og spekuleret på, hvordan vi får forklaret bedst hele det her forløb på en video, hvilket næsten er umuligt. Derfor har vi lavet 10 videoer. Og ja, man kan jo starte fra en ende af. Vi kan se, at vi har fået installeret automoveren herude. Kommer i en æske. Den har en ladestation, som bliver sat et passende sted i haven, i nærheden af en stikkontakt på 220 volt. Og det er sådan set ret nemt. Så skal der installeres et kantkabel og et guidekabel i haven, sådan så man kan få automoveren rundt over det hele, hvilket er rimelig smertefrit. Så det går egentlig ret nemt. Sådan teknisk set, så har vi været rigtig meget igennem på de forskellige videoer. Maskinen den er nem at bruge, men sådan rent programmæssigt er den faktisk ret avanceret. Den kan en hel masse ting, og så tænker man, jamen fungerer det, hvordan gør den det, og så videre, og så videre. Men det fungerer. Den tager højde for områder på plænen, som har kraftig vækst, og når den så møder et område som det, så laver den her cirkelklipning, som vi har fanget et par gange på video, hvilket er ret genialt, synes jeg. Du kan justere afstanden ud til, hvor kantkablet ligger, hvordan den skal køre i forhold til det. Udover det, så kører den også om natten, hvis man vil have det. Den kører i regnvejr. Ja, den kører, når du vil have det, 24/7, eller du kan sætte perioden ned, nu hvor væksten sidst på sæsonen, den ikke er så kraftig som midt på sommeren, jamen, så behøver den ikke at køre så mange timer, så det kan man også gå ind og justere. Nogle af automoverne har det her vækstprogram, hvor den selv går ud og mærker på plænen, om der er sket noget, eller om der ikke er sket noget, og så hvis der ikke er sket noget, så kører den på plads igen. Kvaliteten af den klipning, som græsslåmaskinen den laver, jamen, den er god, synes jeg. Det har fungeret på vores plæne. Vi har forskellige typer af græs her, fordi det er et nybygget hus. Og jeg synes generelt, at det er en flot klipning, den laver. Der er forskel på græsset, som jeg sagde før. Noget græs er kraftigere i det, og det har også noget at gøre med, det er faktisk mest at gøre med, hvor meget regner det, hvor fugtigt er det her græs, hvor nemt er det at klippe. Går græsset hen og bliver tørt, så er det ikke så nemt at klippe, som hvis det var frisk. Det vil sige, har du en periode med tørke, så vokser det selvfølgelig mindre, men det er også sværere for maskinerne at klippe, uanset om den er på benzin eller om den er på strøm. Så vi har været tilfredse. Så hvis man skal sige det hurtigt, så er der cirkelklipning. Den kører ud til kanterne. Den laver det hele automatisk. Den kører oftere, så du har en nyslået græsplæne hele tiden. Vi har lige været på ferie, som jeg sagde i sidste video, og vi kommer hjem efter 3 uger, og græsplænen har været slået uden noget stop overhovedet, hvilket jeg synes er helt fantastisk. Ja, og så I kan kigge herud på, vi har en trampolin. Den står græs ind under trampolinen. Sidste år, der skulle vi flytte trampolinen hele tiden og fik pletter på græsplænen og mos og alle mulige andre ting, så den står knivskarp nu. Den kører selv udenom fodboldsmålene, den kører selv udenom træerne. Nogle af træerne har vi lavet en afgrænsning på, så den ikke kører ind og rammer dem. Det fungerer også rigtig godt. Så i det store hele, så er husstanden vanvittigt glad for den her græsslåmaskine. Og vi vil på ingen måde undvære vores automover. Og når sæsonen her slutter i år, så pakker vi den pænt sammen. Vi gør den ren, det har vi ikke gjort indtil videre overhovedet. Og vi sætter et nyt knivblad på, så den er klar til næste sæson. Den kører stadigvæk på det første knivblad, som sad på, da vi fik maskinen i år, så det har slet ikke været nødvendigt at skifte. Den står stadigvæk fraset rigtig flot. Og det har været en helt igennem fantastisk periode, og kan varmt anbefale at en automover til dem, der har lyst.
fordi den gør det rigtig godt og bedre end forventet rent faktisk. Så skal I have det godt derude. Det er thumbs up herfra. Ha' det godt.